Introduktion til vektorer i rummet. Det nye i rummet, det er, at vi lige pludselig får en z-akse med i vores koordinatsystem. Tidligere har vi bare haft en x-akse, og så har vi haft en y-akse. Det var, da vi befandt os i planen, og man taler faktisk stadigvæk om et x-y-plan. Det er det, der ligger her i bunden, og så et y-z-plan for eksempel. Det er det, der dannes af de to akser. Så sådan taler man faktisk også om planer i rummet.